Maleriet er kvadratisk. Jeg tror, det er 80 eller 90 gange 90. Det er et barndomslandskab. Og det hedder også Brudstykker af en lykkelig barndom. Der er en bamse eller et smilende tøjdyr i den ene side af maleriet. I hver hjørne er der en figur, som er på vej ind eller ud af en port med en trappe eller en gang. Inde i midten af maleriet er der en konstruktion af, jeg vil nærmest sige brædder, som ser ud sådan, som et barn, der har stablet nogle brædder oven på hinanden for at lave et slot. Og det er også det, der ligesom er barndommens erindring. Barndommen er et rum i min erindring. En have med en hegn rundt om. En sikker fæstning mod daglig forvirring fra voksenlivet. Voksenlivets frygt og forstemmelse, fordømmelse og forglemmelse. I min have lever fantasi sammen med blomster og græs, og huse og fugle, katte og hunde og raketter på vej mod fabulerende nissergæster fra fjerne egne, med nyt fra virkeligheden, sikre det rut med glans til dans og misk til musik. Hegnet er bemandet med helt krudt, besværget af de ældre. Sikreste skanse til forsvar for de udvalgte, fortabte, evige drømme. Vi løber i gange med sparsomt lys. Vi elsker det begrænsede, uendelige fælles oplevede paradis. Du er her, og jeg er der, og sammen finder vi på mere. Så enkelt er det. Som et enkelt elektron skudt af sted. Og når det bliver målt, bliver det til noget dynamisk, noget større. Gå fra partikel til sky, for derefter at ramme alle punkter i et millisekund, hvor alt står stille og bevæger sig samtidig. Min barndoms have er mit voksenlivs sanctuary. Et helligt sted. Og glem ikke, alle må være med.